Vil du stoppe opvaskeren? Vil du stoppe opvaskeren? Når du kommer hjem, når du kommer hjem. Takker, takker, au, au. Stor smiley, stor smiley. Jeg har fundet din fiskevest. Jeg har fundet din fiskevest. Men jeg tror, der ikke er jul i den. Men jeg tror, der ikke er jul i den. Fiskemor. Smiley jul. Nå. No. Oh. Husk lovpligt, de lygter på cyklen. Husk lovpligt, de lygter på cyklen. Knus mig, knus mig. Au, au, au. Der står faktisk lovpligt, de lugter. Jeg tror, det skal være lygter. Politimands mor. Hej skat! Steffen Brønd er gæst hos Clement! Steffen Brønd er gæst hos Clement! Steffen Brønd er gæst hos Clement i aften! I aften! Kom over! Kom over! Wow! Jeg så det faktisk, det var rigtig dejligt. For helvede, Kim, din lort! For helvede, Kim, din lort! Du kan også ødelægge alt! Du kan også ødelægge alt! Sur mor. Åh, helt vildt. Hej, min søn! Hej, min søn! Tror du ikke lige, du skulle skifte? Tror du ikke lige, du skulle få skiftet? Vinterdæk på bilen! På bilen! Det har været frostbær i nat! Så kunne du også lige skifte mors dæk? Så kunne du også lige skifte mors dæk på samme tid, på samme tid. Åh, smarte mor. Så giver jeg forloren her, så giver jeg forloren her. Kom og mor. Har du flere stiks? Den er god. Glad smiley, glad smiley. Din fødselsdag så er lidt morsom i år. Din fødselsdag så er lidt morsom i år. Kys til smiley, kys til smiley. 10, 11, 12. 10, 11, 12. 10, 11, 12. Stand-up-mor. Bum, det er lige en sjov fødselsdag i år. 10, 11, 12. Hold da op, altså. Vent lidt. 10, 11, 12. Det er sgu da sjovt. Det er sjovt. Nej, det er lidt skægt, ikke? Den sender jeg lige. Det er lidt det som om, man tæller op af. Og det er skægt. Og det er lidt sjovt. Det er sjovere, for det, sådan plejer det jo ikke at være. Og det er måske den eneste gang i dit liv, at det er på den måde. Vældig, den skal du have en sms på. Det synes hold jeg. Fast, det skal vi da lige minde dig om. Det skal vi da. Har du tænkt på det? Tak, mødre. Ja, tusind tak. Tak, børn. Tak, Stegger.